Hvad skal, en, hvad skal en psykolog vide, altså inden man, inden man bliver sendt ud? Altså. Jamen, det, det er jo lidt pudsigt. Her har jeg jo en psykologtjeneste, som er blevet meget, meget bedre igennem årene, efter vores udsendelser. Mm -hmm. Men det der er med psykologerne, de skal jo ligesom se, hvordan vi er som personer, og om vi passer i den profil. Sirius har ligesom lavet en profil. Og, og den måde, de de kontrollerer det på, det er, at udover psykologerne, så vil jeg også ind og snakke med tre gamle Sirius-folk. Mm. Altså nogen, der har gjort tjeneste. Og der sidder man og snakker, fordi de ved også, hvad man skal op til. Og det er simpelthen et filter for ikke at få dem, der kan spille skuespil med. Okay. Og, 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 og uanset hvor vanvittigt det lyder eller ej, så, så kan jeg jo huske, øh, når man var til de der psykologprøver, så er jeg jo godt klar over, hvad jeg er ved at søge. Ja. Og så sidder du og snakker med psykologen, og der, så kommer du ud, så skulle vi ind til sådan nogle gruppeopgaver, kan jeg huske. Og, og så kommer vi ind, og det var sådan en, en, en opgave, at du er på rum, du lander på månen, jeres rumraket er ødelagt, I skal gå herfra og derover, hvad vil I tage med? Okay, vi har ildflasker, vi har borgere, bla bla bla. Vi og snakker der, og man, man skal jo lade andre komme til og sådan noget. Der. Og så er der en, han siger, at vi skal tage en pistol med. Og så er vi sådan, hvorfor fuck skal vi tage en pistol med, vi er på månen, <laughs> Og så siger han sådan helt i alvor, jamen hvis vi nu øh, er der ikke andre nogen udvej, så kan vi skyde os selv. Okay, så sad jeg bare og gik på ham tænkte, er du klar over, hvor du er ved at søge hen? Du er ved at søge hen et sted, hvor du ikke har nogen udvej, og du står med en pistol i, i siden. <laughs> Æ, og, og, det samme, så skulle vi gå ind, og så skulle vi skrive sådan en stil. Øh, der var to billeder, ja. og så havde man ligesom et, en tid til hver billede. Og, og, der var sådan et billede af sådan en silhuettegning af en person, der sidder i et vindue. Så er det mørkt, vinduet er lyst, og så sidder personen i silhuet. Ja. Og så kom vi ud, så en, der spurgte mig, hvad skrev du om? Så sagde jeg, jeg skrev om udlængsel, og det her med at rejse, og det er ukendt, og sådan noget. Nå, han synes det var så deprimerende, så han skrev lidt om selvmord. Og, og, og det er derfor, man har psykologisk test. Okay,